Hej, mit navn er Søren Jensen. Jeg har skrevet en trommebog, der hedder Katabum, og det er til dig, som gerne vil lære at spille på trommer. Jeg vil gerne vise nogle af rytmerne fra bogen, og jeg starter selvfølgelig med rytme 1 fra kapitel 1. Der spiller man fjerdedel på hi-hatten, og man bruger stortrum og lilletrum. 1, 2, 3, 4. Den næste rytme minder meget om den, men den har så fået 8. del på hi-hatten, og der tæller man sådan her. 1 og 2 og 3 og 4 og... Det var den, jeg kalder grundrytmen. Det er den, man skal spille rigtig, rigtig længe, før det kommer til at lyde godt. Den sidste, jeg vil vise fra kapitlet, det er rytme nummer 3, og den har to store trommer hver gang. 1 og 2 og 3 og 4 og... Det var alt for nu. Du kan se flere film inde på katabum.dk, hvor du også kan bestille bogen.